Radio Skive præsenterer Kend dine byrødder. Kend dine byrødder. Kend dine byrødder 2018. Nu er det blevet borgmesterens tur, Peter Christian Kirkegaard, som jo også sidder for Venstre. Hvorfor har du valgt at være politisk aktiv? Jamen det har jeg valgt, fordi jeg gerne vil med til at gøre en forskel. Mit temperament, det passer ikke rigtig til at stå på sidelinjerne eller sidde bag en skærm og kommentere og kritisere. Jeg vil hellere med et, hvor at man kan forsøge og som sagt at gøre en forskel, hvor man kan skaffe sig indflydelse. Og dermed også selvfølgelig at tage det ansvar, at man nogle gange er med til at træffe noget beslutninger, der både kan være sjove og være udviklende, men også nogle gange, hvor man skal tilrette noget ting. Men jeg vil som sagt hellere forsøge at komme i indflydelse gældende, end bare at stå på sidelinjen. Så har jeg naturligvis også nogle holdninger. Jeg har rigtig stor tillid til, at mange selv kan være med til at forme deres liv, og det skal vi også give dem mulighed for. Jeg er et meget decentralt menneske, der ønsker at lægge indflydelse så langt ud, som det er muligt, både i det yderste led, men også til det enkelte menneske, for netop at jeg tror på, at de beslutninger, man selv har indflydelse på og med til at tage, det er også det, der er bedst for helheden. Hvilken forskel vil du være med til at gøre for borgerne i Skive Kommune? Eller sagt med andre ord, hvad er din vision for Skive Kommune? Jamen, jeg vil gerne være med til, at vi først og fremmest arbejder for at udnytte og den fantastiske beliggenhed, som Skive Kommune har med 190 km kystlinje, med en å, der kommer ind igennem Skive by. Så det at arbejde for, hvordan vi kan udnytte vores beliggenhed og gøre den endnu mere åben og gøre den mere interessant og udnytte de muligheder for at skabe udvikling rigtig mange af de steder, det synes jeg, der er en af de vigtigste ting at arbejde for, netop at vi er med til at give så mange af borgere som mulighed for, at de kan bo i det her naturskønt område, som Skive Kommune nu engang er. Hvilke mål håber du, at Skive Kommune har nået inden for den her byrådsperiode? Jamen jeg håber fortsat, at vi vil være rigtig langt fremme på den grønne omstilling, at det, at Skive Kommune bliver betegnet som en af de kommuner i Danmark, der er mest i front, når det gælder den grønne omstilling med bæredygtighed, med det, at vi får fossile brændsler udfaset og lagt grønne produktioner ind i stedet for. Det vil jeg rigtig gerne arbejde for, og som sagt, at Skive Kommune kan være i førertrøjen fortsat på det her område. Ligesom jeg synes, det er vigtigt at arbejde for, at vi har et stærkt fællesskab i vores område. Det er både i kultur, fritids og foreningslivet, men det er også det, at vi får flere med i fællesskabet. Jeg synes, et af de måske allerstørste opgaver og udfordringer, det er også, at vi får vores unge til at få fodfæste på arbejdsmarkedet eller komme i uddannelse. At vi får den gruppe, der er ligesom lidt sluset ud fra fællesskabet, at vi får dem med ind i fællesskabet, og at alle ligesom er med. Peter Christian Kirkegaard, tak for det her. Kend dine byrødder på Radio Skive. Se mere om dine byrødder på radioskive.dk.